Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere TF2. I dag, der skal vi altså hele op på 3 likes for at fortsætte serien. Og så hvis vi kommer op på de 3 likes, kommenter rigtig gerne nede i kommentarfeltet. Og skriv et eller andet mega awesome, du måske så i videoen. Ellers, subscribe, hvis du ikke allerede har, fordi ved hvad? Sidste episode, sidste episode, der kommer jeg til at invitere jer med i baggrunden. Vi skal spille Spire den dag, og det bliver selvfølgelig super hyggeligt, men jeg tænker, vi skal også lige have jer med. Vi skal lige have 1, 2, 3, 4, 5 andre med. Så ind på Discord-serveren, hvis I ikke allerede også har joint den, og har gjort alt andet, som at like osv., jamen, så vil jeg klart anbefale, at I gør det, fordi at, gør I ikke det, så kan I ligesom ikke join, og det er jo ikke så godt. Det er jo faktisk overhovedet ikke godt. Thunder Mountain, har vi spillet den? Det ved jeg ikke. Det ved jeg virkelig ikke. Bad Water, den skal vi ikke have, fordi den har vi spillet så mange gange. Frontier Hoodoo har vi. Okay, jeg ved ikke, om det er dem her, der er tilbage. Men lad os prøve at begynde søgning. Jeg håber, vi får nogle af de lidt federe maps. Her har vi ham, altså. Det er ham, vi skal spille i dag. Vi skal spille Sniper. Og jeg har givet ham sådan lidt 5 måneder skyggen. Det er hans skæg. Han har et lille badge her. Altså... Det her, det gør ingen forskel. Det er jo bare TF2 i sig selv, hvor man kan give en masse hatte. Altså, du kan også bare gøre ham nøgen på hovedet. Altså. Men jeg tænker, det her det er så eddervævigt godt, at vi kan også give ham sådan en der. Men der er ikke noget federe end de der briller der. Altså, han ser så dum ud. Så skal vi også lige have maskinpistol, så vi har hans normale loadout her. Og det er selvfølgelig super, super, super fedt. Hey, hvad har vi fået her? En winter key. Okay, wow. Det er selvfølgelig også fantastisk. Hvad han så også har, han har en bue. Han har 2 buer, men det er sådan set bare et skin. Så har han snigmorens savslutter. En Sydney-soveren. Røverkøbet og Machina. Og det er alle sammen nogle forskellige sniper, der kan noget forskelligt. Altså, hvis du er god til at ramme hovederne, så er den der altså fantastisk. Virkelig fantastisk. Rammer du andet, så er den ikke så god. Den er god til teamplay. Det er ligesom, hvis jeg skal sige det til noget andet, så er det at markere en med en Discord op, eksempelvis som Senjata. Altså, de tager ekstra meget skade. Røverkøbet, den er også god til, hvis du rammer hovedet konstant. Den her, den er egentlig god, hvis du hardscoper. Så det var super. Det er jo super. Lad os trykke tilslut nu, og så lad os se, hvilken bane vi kommer ind i. Enclosure-bane, okay. Har jeg spillet den nogensinde før? Altså, det er en af de lidt nyere... Okay, ny, det er også forkert at sige. Et af de lidt nyere maps. Jeg kalder det bare nyere maps. I den sidste store opdatering. Hvor længe siden er det så til efter at få en stor opdatering? Rigtig lang tid siden. Men ja, det her spil, det har så også en grund til at... sådan døde lige så stille ud. Og så alligevel ikke. Altså folk, de spiller det stadigvæk som sindssygt. Så det er jo selvfølgelig super. Lad os åbne spil der. Og så lad os gå ind og lad os spille noget sniper. Lad os se, hvad vi kan gøre. Vi har vores super fine gun her. Vi har vores super fine sniper her. Og nu skal vi altså vise, hvem der er boss. Jeg kan altså ikke finde ud af sniper. Jeg synes, jeg følte en spion her et sted. Okay. Jeg ramte ham. Der kom i hvert fald blod. Okay, jeg ramte. Jeg kan ikke sniper, så hvis jeg bliver stille, så er det altså fordi, jeg koncentrerer mig og er pisse dårlig. Whatever, vi skal rykke payloaden frem, og vi skal selvfølgelig lige give noget plads her. Au, nej. Din dumme spy, kan du så komme tilbage? Okay. Nej. Stop. Okay. Au. Medic, din smukke dreng. Lige i hovedet. Sådan, så kommer min sniper buddy. Okay, skide godt. Det her, det er altså den episode, jeg har glædet mig mindst til. Lige i bæret. Okay, skide godt. Og hvis du rammer hovedet, ja, så ryger hovedet altså af. Det er måske lidt overdreven, ikke? Men au. Og lad os lige lade være med det. Medic. Okay, au. Medic, du er simpelthen fantastisk. Du er der bare altid. Kan vi lige få Medic? Lige der.
Ah, pisse os. Jeg vil hellere selv snipe den. Nej, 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 nej. Au, medic, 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 medic. Nej, au, nej. Okay, ja, det skulle ske, det skulle ske. Altså, der er altid plads til et sniper. Okay, jeg kan altså virkelig finde ud af sniper. Og jeg har plejet at være sindssygt god til ham. Lige i bæret. Lige i bæret. Altså, sniperen den fungerer sådan lidt anderledes i forhold til sådan alle nye moderne spil. Men ja, det giver selvfølgelig også sig selv. Det er jo lidt en anden tid, vi er i her. Okay, medic, er du her? Nå, der er en healing ting der. Så skulle jeg ikke have løbet derovre. God damn it, man. Okay. Lad os prøve at løbe lidt herover af. Så lad os se, om vi kan få en eller anden sindssyg lækker vinkel. God damn it. jeg vil vente på, at han stod stille. Det gjorde han bare aldrig. Den lille skidere. Der røg Pyro. Okay. Lad os se, om der kommer nogen. De kan altså godt se den der lille blå prik, vi har. Sådan der. Okay. Jeg bliver altså bare nødt til at gå efter kroppen der. God damn it. Au, han ramte også mig. Lige i bæret, men han døde ikke. God damn it. Jeg gjorde det af med ham. Okay. God damn it. Nej, en spion. Det er simpelthen bare det værste. Det er det værste ved det normale loadout. Det er fordi, den her, ikke? Den gør, at man ikke kan blive backstabbet. I hvert fald ikke første gang. Men vi får rykket payloaden. Så det vil vel sige, at vi har vel gjort lidt plads. Det har vi vel. Så det er vel altid noget. Sådan der. Jeg reddede dig, makker. Tak. Han sagde tak. Genial. Genial, genial, genial. Okay. Vi skal ned til payloaden. Vi skal ned til payloaden. Det tør jeg ikke. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Jeg løber. Farvel. Uh-oh. Ej, det er ikke godt. Kan vi ikke lige gemme os her? Der er ikke nogen, der finder os her. Nej! Okay. Vi bliver fundet. Og vi kom selvfølgelig ind i en rund, der skal til at slutte. Og ja. Lad os... jeg stemmer den der bane. Snowy Coast. Kom ind. Snowy Coast. Vi bliver altså nødt til at få nogle games mere. Fordi det der, det var altså ikke helt i orden. Sådan der. En ny, lækker bane. Hvor er det fedt. Lad os gå ind her, og lad os vælge sniper. Og så starter matchen først op så lang tid. Hvor er det lækkert. Ej, folk de skal selvfølgelig lige have en chance for at komme ind. Så jeg bliver jo lige nødt til at vinde alle de der sekunder. Og så, og så skal jeg nok komme. Hold da op, man. Serveren den er fuld. Jeg skal bare lige tilslutte. Okay, jamen hatten af for det. Og der er en, der vil kæmpe her. Der er en, der vil kæmpe. Nej! Hallo! Din skider. Ja, det var det, du fortjente, mand. Du fortjente intet andet. Okay. Lad os se her. Okay. Jeg er bange. Okay. Nej! Lige over den. Selvfølgelig lige over den. Okay. Vi starter om lidt. Spillet, det starter lige om lidt. Og det er super fedt. Sådan der. Hvor bliver det lækkert. Der er en, der hedder Excellent. Goddag. hvad er den her emote? Og så hopper han bare som en eller anden spasser. Okay. Jamen, det er skide godt. Er der nogen, der lige skal have et slag i hovedet? Kom så. En eller anden. Ja, medic din. Bum. Sådan. ja. Vlad, han er altså en gutter, mand. Skal du have en tur? Vlad? Sådan. Yes. Skide godt. Du er fantastisk, Vlad. Det er du. Lad os lave konka. Sammen med resten her. Ja, og det her, det er TF2. Det er altså, hvad du laver, mens du venter på, at dørene de åbner. Så danser man konka. Og det er bare en del af det. Det er altså bare en del af spillet. Det er en tradition at lave noget. Der er en, der har et guldvåben. Det er rigtig mange penge værd. Altså virkelig penge. Er du sindssyg? Damn. Okay, skide godt. Og nej, det er altså ikke guldvåben, som i Overwatch. Okay, lad os se her. Kan vi ikke lige få et lækkert snipe på... God damn it, der var en væg. Okay. Kan vi ikke finish? Nej, okay.
Okay. Vi skal altså lige ud af spawn. Jeg vil gerne kunne se noget. Okay. Hvor har vi nogen? Lige der. Yeah. Okay. Skide godt. Skide godt. Lad os sætte os op på payloaden, så kan vi lige få os bevæget, mens vi hjælper med payloaden. Det kunne være sådan lidt lækkert. Selvom jeg er sniper, så burde jeg nok ikke stå her på payloaden. Det ville nok være lidt dumt. Hey! Sniper! Okay, skide godt. Og så kan man selvfølgelig se, at jeg ramte hovedet, og skuddet røg lige igennem. Så det er jo selvfølgelig super fedt. Hvis du rammer kroppen, jamen, så kommer der bare sådan en sigtekorn. Hvor har vi? Engineer. Pyro, du skal ikke i nærheden. Han har ét liv. Kom on. Er der ét liv nu? Kom on. Okay. Sådan. Skide godt. Så I kan se, der er sigtekorn. Sådan der. Nu flækker vi. Sådan. Okay, skide godt. Skide godt. Kom så. Okay. Kan vi ikke også få et melee kill? Det vil være lidt lækkert. Det vil være en lille smule fedt. Okay, vi skal gå på payloaden. Kom så. Sådan der. Smut med jer, mand. Okay. Nej. Ej, det var ikke sjovt. Det var ikke ryggen. Okay. Til jer, der ikke spiller super meget TF2, der er nogle spy tricks, jeg aldrig nogensinde har prøvet sådan udnytte. Men der er et sidestep, og der er alle mulige seje tricks, man kan lave, der bare gør, at man sådan kan snyde lidt systemet, uden at det er helt broken. Goddammit. Okay. Det er aldrig sjovt at være op mod en pyro. Okay. Hvad har vi her? En sniper, der bruger bue. Og det er selvfølgelig også sjovt. Der var også en af jer, der sagde, at man kunne jo bruge det normale sæt, halvdelen af match, og så et sæt, jeg har lyst til bagefter. Og det kunne man jo godt. Det kunne man jo sagtens. Men jeg ved ikke, om det er lidt for sent. Det ved jeg sgu ikke. Hey, Heavy, kom her. Kom her, Heavy. Okay, han bliver stukket. Han bliver altså stukket der. Og jeg er altså bange for at være herinde. Jeg kan ikke lave noget herinde, mand. Er det der ikke en spy? Nå. Jo, det var så. Det var en spy. God damn it, mand. Okay. Nej, jeg troede, du ville fortsætte. Det er en lille skiderik. Okay. Nu har vi altså lige det her lille område her. Nej, hvad laver jeg? Okay. Nej. Ej, det der, det glemmer vi lige. Jeg ved godt, du er en spy. Kom on. Skal vi slås? Nej. Han er altså god, Arma. Han er god. Han har en episk, specialiseret dræbsrække ambassadør. Ja, og det lød som en sindssyg titel, men det har spillet altså. Det er jo flere kills, du har med den og så videre, jo mere sindssyg titel får du. Altså, der er så meget i det her spil, og det er så synd, at det ikke bliver opdateret. Nå, han sidder i et vindue. Hej. Må jeg gerne snakke med dig? Nej, det må jeg ikke. Okay, goddammit, jeg skulle have skudt noget hurtigere. Nå, det er der, den er. Okay. Hey, jeg dræbte ham i stedet. Okay. Nemt. Okay. Nu tager vi lige lidt liv her. Nu er vi faktisk om bag dem. Goddammit. Nej, vent, det er en af vores, der. What? Okay, jamen, vi er om bag dem lige nu. Vi er altså om bag dem. Okay. Som I kan se, så tog han meget mere skade der. Okay. Sådan, lige i bæret. Okay, goddammit. Det var det værd. Det var så meget det værd. Okay. Han er altså også flot, ham der. Han har solbriller og så langt hår. Der er så mange ting, der bare gør det her spil så pissehamrende sjov. Kom her. Ja. Okay. Jeg brætter. Medic. Du kan puste mig ud i dit skid. Okay. Hej, Medic.
Yes. Thank you. Åh, Vlad. Du er min bedste ven, Vlad. Du er den bedste, jeg kender. XD. Sådan. Skide godt. God damn it. Okay. Okay, okay. Lige i hovedet. Lige i hovedet, heavy. Skrid med dig. Lige i bæret. Okay, spændende. Er der flere? Jeg er med. En Ubercharge. Okay, jeg tænker lige, vi løber. Vi kan sidde heroppe, og så kan vi bare hakke dem lige i bæret. Kom så. Kom så. Kom længere frem. Kom længere frem. Eller giv de op. Giv de op. Okay, det var en ægte. Det var ikke nogen spider der. Jamen, vent. Hvad? Okay, vi har to, der bare ligner hinanden. Fuldstændig. Det er selvfølgelig også spændende. Det er selvfølgelig også spændende. Okay, lad os se, om vi kan komme fremad. Okay. Nej, det var bag væggen. Jeg glemmer det hele tiden, mand. Åh nej, man kan ikke skyde gennem glas. Det ville være mærkeligt. Det ville være mærkeligt. Okay. Han har simpelthen et glas af pis. Og ja, man kan godt kaste med pis, hvis det er det, man har lyst til. Som sniper, der sidder du jo stille meget, meget stykke tid. Så han skal selvfølgelig pisse en gang imellem, så han bruger det selvfølgelig. Au! Au! Det gjorde ondt, det gjorde ondt. Jeg brænder. Okay. Hvad kan vi den her vej? Det er også bare en måde at komme herind. Okay. Okay, skide godt. Vent, er vi gået stå herom? Så skulle du ædre med kniven, skulle du. Du skulle ædre med... Okay, to kills med kniv. To kills med kniv, inden vi døde. Jeg vidste godt, vi var døde. Så vi kunne lige så godt gå all in. Og prøv lige at se derop. Vi fik altså to kills med... med en kniv. Så det er selvfølgelig super. Det er selvfølgelig super. Okay, hvad kan vi gøre her? Lægge en spy? Nej. God damn it, man. Okay. Okay. Hvad kan vi gøre her? Nej, han er selvfølgelig klar på den. Han er selvfølgelig klar på den. Det er også fint. Det er også fint. Okay, vi gør sådan her. Og så prøver vi altså at komme fremad. Det sidder godt nok lidt stille lige nu. Der er pyros. Løb. Løb. Okay. Okay. Vi tager en lang vej her. Sådan. Jeg dominerer en. Okay. Okay, skide godt. Jeg dominerer en som sniper. Det er selvfølgelig også super lækkert. Vlad, hvad laver du her? Gik du lige efter at backstabbe mig, din skid? Sådan. Åh, ja. Skide godt. Skide godt, Egon. Okay. Okay. Så vi har en sentry derom. Bang. Den er død. Vi har en spion. Kom her. Nej, lad være. Sådan, skide godt. Okay. Har vi mere, vi kan snipe her om bagved? Kan vi skubbe payloaden? God damn it. Okay, der sidder altså en heavy. Det gider jeg ikke. Det føler jeg faktisk overhovedet ikke for. Så ja, vi er rimelig stok herom. Okay. God damn it, medic. Come on, medic. Kom tilbage, jeg venter dit hoved. Come on, man. Okay, nej. Nej, det er fint. Det er fint. Okay. Så dør der din lortemaskine. God damn it. Okay. Nej. Heavy. Jeg vil ikke. Farvel. Nej, så det her. Heavy, han vil gerne være ven. Heavy vil gerne være en ven. Det er jeg overbevist om. God damn it. Jeg er den eneste på mit hold, der dominerer en. Damn. Okay. Nej, ikke pyro. God damn it. Okay, nu bliver vi altså spawncamped, og det er altså også en del af spillet. Altså, hvis man kan spawncamp, så er det fuldstændig op til dem. Så må du jo bare kæmpe dig igennem. Alright, man. Det er en spion. Sådan der. Okay, skide godt. Kan du lige kigge igen? Sådan.
Hvor er det lækkert. Nej. Pyro. Okay, okay, okay. Ro på. Kom her. Kom her. Ja. Ja, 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 ja. Kom her, Pyro. Du ser mig ikke komme. God damn. Nej, han havde to liv. Han havde to liv. Okay, okay. Helt ærligt. Helt ærligt, man. Helt ærligt, man. Okay. Okay, det er fint. Ej, jeg kan jo ikke gøre noget ved ham. Og så rammer jeg mig lige bæret. Det kan man nemlig med den der. Rapper du i hovedet, så gør det ud. Men ellers så skader den meget, meget, meget mindre. Measure twice, cut once har tilsluttet sig spillet. Det er altså en Genji voice line. Sådan. Skide godt. Nej. Okay, så må vi bare stå her og snipe. Det er jo basically det eneste, vi kan gøre. Sådan der. Kom her, Pyro. Goddammit. Jeg bliver ved med at lave sådan nogle flicks. Uden jeg egentlig sådan... Goddammit. Og han er på en 5 player killstreak, ham der lige nu. Med sin flammekaster. Det er altså ikke sjov. Det er altså bare ikke sjov. Og ja. Haha, oh, det var en meget flot salto. Hold kæft, hvor er jeg god. Hvor er jeg god? Jeg er sindssygt god. Jeg ligger på toppen. Jeg ligger langt over de fleste. På mit hold. Hvad sker der, mand? Okay. Åh ja. De er altså bare dårlige tabere. Og det er, hvad der sker. Det er jo, hvad der sker. Sådan der. Alright. Vi har altså kun meget kort tid tilbage. At få sejren i. Og det er selvfølgelig super, super ærgerligt. Lad os se her. Åh, ja. Okay, jeg er færdig. Jeg er færdig. Hjælp! Hjælp! Okay. Angreb! Goddammit. Han dominerer også mig nu. Så jeg skal altså dræbe ham. Han er mit nye nemesis. Det er altså ikke sjovt. Det er altså meget sjovt. Okay. Han dominerer til gengæld 4 styks. Au, au, au. Goddammit. Over tid. Vi har en, der er AFK. Vi har en anden, der er AFK. Okay. Okay, det var altså ikke godt. Men, hey. Vi fik 21-14 på sniper. Det er fedt. Det er super fedt. Okay. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at den her video kunne I godt lide. Tusind selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken, join Discord server, alt det andet fis der. Så kan det jo være, at I kan join en episode engang. Og det kunne være sådan lidt lækkert. Så ja, vi ses selvfølgelig bare næste gang.